Vi skal i denne video kigge på alkoholer og navngivende alkoholer. Alkoholer de er kendetegnet ved, at de indeholder mindst en OH-gruppe, en hydroxygruppe. De har OL i navnet, og hydroxygruppen er bundet til C-atom. Lad os prøve at kigge på en meget simpel alkohol. Vi tager udgangspunkt i metan. Her har vi metan. Vi kan se, at et H-atom er blevet erstattet over ved alkoholen med et OH med OH-gruppen. Det vil sige, at vi har nu fået dannet en alkohol. Navnet på alkoholen er metanol. Bemærk den for endelsen ol. Så når vi snakker navngivning af alkoholen, skal vi tage udgangspunkt i den alkan, hvor OH-gruppen er bundet til. Her har vi en anden alkohol. Lad os prøve at se, om vi kan navngive den. Udgangspunktet for denne alkohol er etan. Vi ser, at et H-atom er blevet erstattet med en alkoholgruppe, en OH-gruppe. Det vil sige, at vi har fået dannet en alkohol. Og OH-gruppen er bundet til dette C-atom. Vi prøver at lave navnet. Det må være etanol. Det får endelsen ol. Det er de to første alkoholer. Lad os prøve at gå videre. Nu har vi en lidt anden alkohol. Sådan generelt så er reglerne således, at når vi snakker om alkohol, så starter vi med at finde den hovedkæden, som OH-gruppen er bundet til. Her har vi hovedkæden, eller her har vi OH-gruppen. Nu skal vi finde hovedkæden. Hovedkæden har jeg markeret med grøn, så det der er hovedkæden. I det her eksempel er hovedkæden propan. OH-gruppen sidder på første carbonatom, så er det streg 1 ol. Så her har vi altså propan 1 ol. Hvis nu for eksempel OH-gruppen havde sat på andet carbonatom her, så havde alkoholen heddet propan 2 ol. Lad os prøve at tage en til. Her har vi en anden alkohol. Vi starter med at identificere OH-grupperne. Der er en OH-gruppe her og en OH-gruppe her. Så finder vi den længste kæde af sammenhængende carbonatomer, altså alkanskelettet. Og det ser vi, det er 4. Så det må være butan. Så skal vi så have placeret vores OH-grupper streg 1. 4 diol. 1,4 på grund af, at første gruppe sidder på carbonatom nummer 1, 2, 3 og 4. Og vi ser det, den anden H-gruppe sidder på 4. carbonatom. Så er lige en til. Her har vi en anden en. Vi starter med at identificere hovedgruppen. Den længste kæde af sammenhængende carbonatomer, altså alkanen, hvortil OH-gruppen er bundet. Den har vi her. Vi ser, at det er en pentan. Vi finder OH-gruppen. Den er på andet carbonatom, så må den hedde pentan 2-ol. Så har vi en, hvor vi både har alkoholgrupper, dem markerer jeg med rødt. Der er en der, og en her. Og så har vi en metylgruppe, der sidder her. Og med sort markerer jeg hovedet, den længste kæde sammenhængende carbonatomer.
Den har vi her. Så prøver vi at navngive den. Jamen, den længste kæde, det er butan. Så det skriver vi butan. Der er carbonatomer på første. Vi skriver lige numrene ned på carbonatomerne. Der er OH-grupper på første carbonatom og fjerde carbonatom. Og da der er to, skal vi skrive diol. Så skal vi navngive med hensyn til metylgruppen. Og den sidder på anden carbonatom. Det er 2 metyl butan 1,4 diol. Det der er navnet for den.